Jeg står med Sigurd Hibut Lundhold, som vi lige har stemt ja til, skal stille op for Hvidovre Kreds til Folketingsvalget. Tusind tak for det, at du gør det også. Jo, men selv tak. Velkommen. Nu bare lige, hvis nu jeg var en vælger, som ikke helt var overbevist om, at jeg skulle stemme på dig. Vi står inde i elevatoren, vi er stedet ind på første etage, du skal overbevise mig, inden vi kommer op til 10. Hvad vil du sige? Hvad er dine korte mærkesager? Ja, jo, men vi skal have gjort 3 ting. Vi skal have gjort noget ved miljøet, sådan så at folk kan nyde Danmark og vores natur også i fremtiden. Vi skal have gjort noget ved bureaukratiet, sådan så at sosuer og sygeplejersker og lærere får mere tid sammen med borgerne frem for at registrere. Derudover skal vi have mindre bureaukrati over for virksomhederne, så de kan bruge deres tid på at tjene penge, i stedet for at registrere til alle mulige styrelser. Og 4, så skal vi have gjort noget ved fællesskaber. Folk er blevet så ensomme og alene, at vi skal blive nødt til at gøre noget ved, hvordan vi indretter samfundet, hvor vi kommer hinanden ved igen. Tusind tak, det kan man ikke sige noget til. Jeg tror, vi kommer til 10. etage nu.